Hej, jeg hedder Anders, og jeg kommer fra Forsejl.dk. På Forsejl.dk kan du læse alle de anmeldelser, jeg laver, og alle de nyheder, jeg skriver. Du kan også finde vores Facebook-side på facebook.com/forsejl.dk, mener jeg. Og her der får du så løbende opdatering, hver gang jeg skriver noget. I dag vil jeg snakke lidt om kameraer og det, der hedder objektiver. Eller linser. Når du køber et digitalt kamera, især når du køber et stort digitalt kamera, altså et DSLR, altså et Spyroflex digitalt kamera, så får du en linse med til den. Da jeg købte mit 500D, som optager det her, så fik jeg en 18-135mm linse med, som har en blænde på 3,5-5,6. Det her med blænde, det er det, du skal kigge på, når du køber en linse. Men fælles for alle de her standardlinser er, at de er utroligt dårlige, og de er sådan all-around linser, som passer lidt til det hele, men de har nogle kæmpe problemer, især i lavt lys og sådan noget. Derfor så tilbyder jeg lidt gratis, et lille gratis råd her. Når du har købt din standard kamera med en standard linse, så lad være med bare at bruge den, og lad være med, at det kun er det, du skal bruge. Fordi for forholdsvis få penge, der kan du faktisk få noget, der er meget federe. Det her, det er en fucking billig linse. Det er en 50mm, som har en blænde på 1,8. Og det med blænden, det var det, jeg snakkede om lige før. Det handler om, hvor meget lys, der kommer igennem den. Så jo mere lys, der kommer igennem, jo lavere fokusområde, jo smallere fokusområde har du, og jo flere fede effekter kan du lave. Det med blænde, det er også det, der afgør, hvor meget lys der skal være, før du kan optage. Den her, den har en blænde på 1,8, som er, ja, okay, men for en all-around linse, der er det fucking godt. 1,8, det er i den lave ende, det er den dårlige ende, og det gør så, at den her linse kun koster 800 kroner. Og det er et fucking godt køb. Altså, det her, det er en vildt fed linse til sådan aftenskydning eller hvad du nu vil. Især video om aftenen, det er helt vildt fedt. Der vil du ikke bruge flash. Du kan se, når du kigger igennem den, at jeg ved ikke, om du kan se igennem faktisk derfra. Nå. Jeg kan i hvert fald se igennem den, at den har et forholdsvis stort hul igennem. Og hvis man sammenligner, så min 18mm her, den er skrøjet ud til 18mm, den her den har en blænde på 3,5, og den der havde den på 1,8. Den her, der er hullet meget mindre. Det skulle det i hvert fald meget gerne være. Hvis man kan se det rigtigt. Nå ja. Ja, jeg kan i hvert fald fortælle dig, at det er meget, meget bedre. Sådan en liste, den koster 800 kroner med forsendelse, og den gør dit liv fucking meget bedre. Køb den. Jeg putter link ned i beskrivelsen, og følg mig nogle steder, så du kan læse, hvad jeg skriver. Tak. Og her der kan du så se forskellen lidt bedre. Her der har vi den med en 1,8 åbning. Nu viser jeg 3,5. Du kan se, det er markant mindre. Hvis jeg så skruer lidt på den, så skulle den gerne blive 5,6 ud ved maksimal zoom. Jeg har også en på 2,8 her, som jeg også lige viser. Det er en makrolinse. Der kan du se, der er meget mere hul. Det her, det snyder lidt, fordi den er på hele 100mm fra standard, så den skal have et meget større hul.